Der kommer han altså i gang for den der, Camille. Åh, det er ikke så godt. Sahin. Taklet af Carlsen. Øj, han har spillet en god kamp. Bold i dybden, han er så offside. Smed. Det var aldrig, det var tight. Jeg tror, den var god nok, og så lad os se de udskiftninger. Det papir, jeg har fået med Mads Emil Langberg, altså også på banen. Og assistenttræner Rasmus Miner. Og de har så bare lagt det hele frem. Frederik Christensen får driblet sig hele vejen hjem. Får et frispark på et meget farligt sted. Og Jonas Abif var ellers nærmest på vej igennem der. Interessant. Jonas Vind, han havde altså ringet på stangen, da de spillede i Fredericia senest fra en nogenlunde position omkring det der. Og hvis også lige har skyldt, at nævne, at ja, Babovic var kommet på banen. Daniel Babovic. Altså, det er så lidt sjovt med Rasmus Miner. 34 år, så er det jo ikke fordi, han er ude af sin gode fodboldalder. Han har ikke spillet, siden han stoppede i januar 2021. Kun lidt fra Sundby. Og nu er han altså på banen igen. Og så er han vildt! Den er gang! Der er den! Helt perfekt! Og Jonathan Vind har spillet en kæmpe kamp, og nu udligner han i det 84. 20. minut. 1-1 i Helsingør. Super arbejde, og godt sparket af Jonathan Vind. Er det nærmest den op, der er tilføjet, den der Andrea Djukic? Den er bare helt perfekt placeret. Og sidste gang ramte den stakken i dag. Der er på tavlen. Jonas Hjelmins andet sæsonmål. Ja, begge hold fortjent at score. Nu er det sket. Lad os se, om der kommer mere. Rasmus Miner, altså, det kan godt være, at han var centerback